velkommen til vores irske gæstedommer, John Muldoon. Very welcome. Bullmastiff. Fantastisk opbakning, der er her fra ringside. Vi kan se, at vi har rigtig mange tilskuere. Og lurer mig ikke også, om der ikke også er rigtig mange, der sidder hjemme bag skærmene og følger den direkte livestreaming. Som jeg nævnte lidt tidligere i dag, så havde vi... Ja. Er der lidt go i jer to? Og jeg 2 hunde her. En af dem skal i finalen. Og vores dommer har besluttet, at det skal være Bullmastiff. Katalog nummer 1151 vinder gruppen her. Og på andenpladsen får vi Berner Sinden, katalog nummer 1106. Men altså, Bullmastiff 1151. Libranis High Performance Alonso, som er opdrættet af Mette Lipstrup Sørensen og Imran Durrani, ejet Imran Durrani, Mette Lipstrup Sørensen og Vivi Alalusuas. Det er mig en fornøjelse at byde velkommen endnu en gang. Giv mig en hånd med på vejen. Gunnar Nyman. Endnu en af gruppevinderne. Så er det fra gruppe 2, Bullmastiff. Det er helt i orden. Jeg Og mine damer og herrer, gruppevinderen fra gruppe 2, Bullmastiff. Kan vi lokke Poolin hernede på langsiden? Jeg er altså gruppevinder fra gruppe 2. Ja, skal sejren gå til Finland, eller skal den gå til Norge? Mine damer og herrer, Gunnar Nyman har besluttet, at det skal være Bullmastiff. Skal vi ikke sige take the double? Best in show vinder i går, best in show vinder igen i dag. Det er jo fantastisk. Og så skylder vi jo altså også lige at sige, at her på en anden plads, der blev det norsk buhund. Sejr her i Herning til Libranis High Performance Alonso. Bullmastiff, der er ejet af Imran Durrani, Mette Lipstrup Sørensen og Vivi Alalusua. Og Satu Timlin fra Tervalampi, Finland. Opdrættet af Mette Lipstrup Sørensen og Imran Durrani. So, dear judges, please stay, we're not finished yet. Men nu gælder det første omgang Best in Show her, og det gik for anden dag i træk til denne meget, meget smukke Bullmastiff. En dansk opdrættet hund, som i dag bor i Finland, og det er altså ikke første gang, den har opnået topplaceringer her i Danmark. Det har den gjort masser af gange. Bullmastiff
Bullmastiff, Lorsbu, hun Malteser og Puli. Men det er jo en fornøjelse at være vært for sådan et fantastisk arrangement. Og nummer 2, det er Bullmastiff Librani, det er Imran Durrani og Mette Livstrup Sørensen. Nummer 3. Årets hundkonkurrence. Ja, der har vi en hund, som trods alt kan fejre 2 gange Best in Show fra Herning 2014 på sit visitkort. Det er Libranis High Performance Alonso. Bullmastiff, Imran Durrani, Mette Livstrup Sørensen og Vivian Alonso.